Nyder du vin, og vil du gerne opbevare den, så den får de bedste forudsætninger? I stedet for at bruge styrtende med penge på at få bygget en vinkælder, så kan du nøjes med at investere i et godt vinkøleskab, hvor du kan opbevare dine gode vine mindst lige så godt som i en vinkælder. Skabet er lækkert udført i sort med en stilfuld stålkant og en glasdør, så du altid har et godt overblik over dine flasker, som bliver lækker oplyst af den indvendige belysning. Med det her flotte vinkøleskab fra Candy får du plads til 40 flasker, fordelt på 4 hylder i 3. Skabet er udstyret med en temperaturzone, hvor du kan indstille temperaturen via den elektroniske styring på dit foretrukne punkt mellem 7 og 14 grader. Og har du modellen stående i dit køkken, skal du ikke bekymre dig for de varme sommerdage, hvor solen stråler bager ind gennem vinduerne. For glasset i lågen er belagt med et UV-filter, som derved reducerer de stråler, der kommer fra solen, og som kan skade kvaliteten af din vin. Som en af vores kunder skriver, der er tiden før og efter et vinkøleskab. Så er du ægte vinentusiast, bliver du glad for en investering som den her. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.